Hej og velkommen til den her video. Husk at like og subscribe for mere. I dag så skal jeg over til klubben med min veninde Melissa. Hun står lige der og filmer videoen. Kom, let's go! Ved I hvad? Vi er snart ved klubben. Vi går bang for bang. That we can go to Sabros Korsvejsskole. Lige er halvvejs. Klubben er næsten lige der. Hej, story! Kom så. Og skal jeg sige, hvorfor jeg er skør? På grund af det her. 50 hours later. Vi er kongen af klubben. Døm, døm.